Nu skal vi se, hvad vi har samlet her. Jeg vil vise jer rundt på nogle af de vogne, som nu er klar til salg, og de skal sælges. Vi har ikke så meget plads mere. Bilerne er fine. De er køreklar, det vil sige drejenøglen kører til glæde og investering. Det kun anbefales. Det har fyldt hele mit liv med at have skægge biler, og det har været spændende, og det er stadig meget spændende. Men nu er det bare for mig. Jeg har alt for mange biler, de skal bare sælges. Jeg står her ved en Jaguar Mark II, en 3,8 med manuel overgear. Det er en helt rigtig Mark II, hvis man skal have sådan en. Jeg har storesøster, som er en 420G fra 70, en af de sidste, der er bygget. Kom her, så skal vi prøve at se, hvad der er af træværk og ledarbejde. Så mange fine detaljer, som jeg mener personligt, at i mange tilfælde, der slår det både, hvad Bentley og Rolls-Royce lavede i den samme periode. Det er ægte nød, og der er paneler, der er instrumentbræt. Stadigvæk så meget sporty. Du har alle instrumenterne, som om det var en E-type. Den næste bil, vi har, er, som vi jo flest kan se, en Ford Thunderbird fra 57. Igen en renoveringsbil, som der igen er brugt så mange tusind timer på, så den fremstår, jamen, det der slidt udtryk, den er finere end ny, men den er ganske så perfekt. Vi har en fotoserie, hvordan den er restaureret totalt. Og det viser sig i alle vejen, hvor man kigger. Også her i motorrummet, som jo, ja, vi vil alle sammen, det tager timer at lave sådan noget her. Og det er jo selvfølgelig den rigtige med automatgear og servostyring med V8 motor med 312 kubik. Ved siden af har vi sådan en lille, ikke så kendt bil. Det ligner en Ferrari eller noget andet, men det er faktisk en Pontiac. Og det er en Fiero. Det er en af de aller sidste Fiero, der er bygget. Der er lavet 25 biler til sidst. De var alle sammen gule. Og det er så en af dem, der står der. Og der har den så fået den rigtige motor og alt det, som den skulle have haft fra starten. Det giver rigtig meget køreglæde. Lige så vel som sådan en Lotus Elite. Jeg har mange år været dybt fascineret af Lotuserne, fordi de er velkørende, så det virkelig giver køreglæde. Fordelen ved Eliten der, jeg er som stort menneske, jeg kan være i den. Jeg kan ikke være i Lotus Europa og alt sådan nogle ting. Så er det sikre kort. Det er de der Mercedes'er. Det der 111. Findes både i coupé og cabriolet. Jeg fandt den i Stockholm for det må være 10 år siden nu. Der var det en enejsbil dengang. Der var kendt fra svenske motorblade og artikler. Og tilhørte Coplo Atlas. Og pludselig var den udbudt til salg i Stockholm. Og jeg fandt en kunde til den herhjemme. Og så blev den sat på danske plader og har kørt herhjemme. Og vi købte den med ca. 150.000 km. Nu har den kørt 177.000 og er klar til salg. De er også gået på hitlisten rent investeringsmæssigt. Og jeg kan godt forstå det, fordi de er så velbygget og så perfekt kørende, så man kan bruge dem til at køre til Nordsjælland, man kan køre en tur til Toskana. SL'erne kører sit eget liv. Det er jo den Mercedes, der er produceret flest år fra 71 til 89. Det er en af de allerførste fra 71. Der er fundet en bil, der kun har kørt 92.000 km original. Det er en 3,5, og det er originallak, det er original kalesje, det er originalt det hele. Så er der sådan en lille underdog. Ja, Mazda MX-5, men hold kæft, for den giver køreglæde. Det er en 93'er. Det er en af de der 1505 biler, der er bygget, som de kalder LE, Limited Edition. Og det vil sige, at den er født i sort, alle sammen født sort, med original med BBS-fælge, læderindtræk, aircondition. Der er sågar højtaler i nakkestøtterne, og de er alle blevet samleobjekt i den store verden. Den er selvfølgelig fra USA, de er kun leveret til USA, så den hedder egentlig Miata, men vi har en 3-4 stykker af dem herhjemme. Det er måske den fineste, den har kun kørt 130.000 km. Hvad har vi her? Ferrari 360. Investeringsmæssigt? Ja og nej. Men køremaskine? Ja. Og lige klar til leasing. Det her det er også en lille perle, som er stor. Det er en Maserati Quattroporte 3. De er bygget fra 80 til 85 med den store 4,9 liter V8'er. Og denne bil blev fundet i Sverige
Kommer fra Rom oprindeligt. Vi købte den af en samler i Sverige, som har brugt 8 år på at finde den nede i Italien. Og firmaet fik lov at købe den dengang, at han solgte ud af sin samling. 72.000 km original. Det er jo en Oldsmobile. De er lavet fra 1901 til 1906. Og det her er så bare en tro kopi, bygget i 1954. Der var der et firma, der lavede den i fuld størrelse. Også med den insolidende motor og styrepind og til videre. Og så kan man så køre det for det halve af, hvad en ægte koster. Til gengæld kan man dreje nålen og køre med den. Det fungerer. Jeg mærker, den er indregistreret. Det, jeg har set her i dag, det er sådan en lille udsnit af, hvad vi har af biler. Her holder 10 meget fine biler, som jo alle sammen har været undervejs. Det har været mellem 5 og 8 år sammen, den her samling sammen. Nu bliver de alle sammen sat til salg, og vi udbyder dem, fortæller på nettet med data og hvad vi tør forlange for dem, men vi er også åbne over for at modtage bud, sådan så vi kan få det her løst op, for vi har ikke plads til alle de biler mere.